Du tager her om 14 dage en tur til udlandet. Ja. Hvor er du skal hen? Jeg skal til Filippinerne og ned og lave noget frivilligt arbejde, hvor vi hjælper lokalbefolkningen med deres tandsundhed, deres problemer med tandpiner og de generelle problemer, der er. Der er kommet en masse sodavand og den slags ting til, som er billigt, men tandsundhed er ikke noget, der er blevet udbredt dernede, og der er meget få praktiserende tandlæger, og det er rigtig svært for dem at få tilgang til tandlæger. Så det er min frivillige organisation, der hedder Rise Above, som jeg tager den med. Og hvorfor gør du det? Jamen, det er der flere grunde til. Det er som sagt for at hjælpe lokalbefolkningen. Der er store problemer med tandpiner og tandsmerter, for at de kan få en dagligdag til at fungere. Så er det selvfølgelig også for at få nogle oplevelser og få nogle udvidervirkende kompetencer. Tager der ned sammen med en masse kollegaer, som også giver en masse god sparring på, hvordan man kan håndtere forskellige problemer. Der vil jo være en naturlig sprogbarriere, som man også kan lære noget af, og hvordan man kan kommunikere med nonverbal kommunikationer og komme igennem alligevel. Både at klare med voksne og også i høj grad med børn, som vi skal ned og have prioriteret dernede. Og du har været her i Centrumklinikken i mange år. Jeg har været et enkelt år. Et enkelt år? Jeg blev færdig i sommer, og så har været lige siden. Så at sige, jeg startede kort tid efter, og så bare kørt på her. Og det er jeg rigtig glad for. Så efter et år, så tager man sådan en udfordring at rejse en tur til udlandet og udfordre sig selv sin, hvad man kan og hvad man ikke kan. Ja, det er forskelligt, jeg tror, hvornår man tager den, men det har passet godt ind i min planlægning, og hvornår jeg nu havde mulighed for det. Det er jo frivilligt, så det er noget, jeg selv har skulle spare op til osv., så derfor har jeg ikke haft muligheden som studerende. Men jeg har også, hvad skal man sige, ikke de største, hvad hedder det, familiære betænkninger og ting, jeg skal holde øje med herhjemme. Så derfor er der stadig frihed til at kunne gøre den slags ting. Kunne man forestille sig, at Glenn, han tager, når han kommer hjem, så synes det var super oplyst, at han tager til Afrika eller land? Det kunne sagtens være. Nu tror jeg, at det ikke er hver år, man kan komme afsted på sådan en tur, men det er garanteret noget, jeg kunne forestille mig at prøve igen. Også i andre lande, hvor der er mange andre, der kører med deres koncepter. Tandlæger uden grænser arbejder mere omkring, hvad skal man sige, hele verden, hvor Rise Above er mere centreret i Filippinerne og prøver at højne sundheden et sted. Så når du har været væk en måneds tid, så er du her på pinden igen? Så er jeg her tilbage og er klar til at fortsætte.